Så er noget helt andet, som er helt andet end slå en gem. Hvad er det? I den europæiske spiritusform har man defineret, hvad gin er, hvad whisky er, hvad rom er, hvad akvavit er, osv. Og der er også en kategori, som hedder slow gin, altså slow gin, og det er en helt anden kategori end gin. Det er nemlig likør. Slow gin laves ved, at man tager slåen bær, og så lægger man dem i blød i gin, og så ligger de her trækker et halvt år, et helt år eller meget, når jeg lyst til det, sammen med sukker. Til den her slow gin har vi brugt omkring 850 gram slåen per liter gin. Og det gør, at vi får en meget, meget, meget kraftig smagende slow gin. Efter 6 måneder, så har vi taget maceratet fra, og så har vi presset slåenbærene i en vinpresse, og der har vi fået yderligere 80 liter ud med mere bitterstof, mere sødme end maceratet. Så var der 500 kilo slåenbær tilbage, og de kom altså ind i destillationsrøret her, og der blev vand på, og der kogte vi cirka 80 liter slåen brændevin af. Så, og det er så blevet mixet, altså maceratet, pres og destillat til den her slow gin, som holder 33%. Og det er virkelig en produkt med en fantastisk smag. Masser af frugt og masser af bitterstof osv. fra slåen. Hvad kan drikkes den? Rigtig mange, det tænker jeg også. Altså, jeg har personligt brugt den sidste jul til, som erstatning til, for kirsebyen eller tilsvarende. Ja, og det er også fint. Og virkelig sådan en god likør, som en dejlig likør. Og sådan en, man sagtens kan blive forfærdet til. Den er, det er jo også en sport batch. Der bliver ikke lavet så meget. Vi er på 625 liter. Som er de der 200 flasker, som er, og der er næsten, vi er næsten usolgt nu. Næsten, ja, det er helt usolgt faktisk. Det er usolgt for destilleriet i hvert fald. I hvert fald usolgt for destilleriet, men der er enkelte derude hos forhandlerne, inklusive undersegnet. Men der kommer noget igen, og hvornår kommer der noget næste gang? Vi regner med at gå bane igen til september. Sidste år lavede vi de der 250 flasker, der fik vi 500 kilo solbær. På grund af en dårlig frugtsætning i bunden af året hos producenten af de her slåenbær, så har vi kun fået 360 kg i år. Så produktionen går ned i år, men til næste år forventer vi at øge produktionen igen. Så det bliver en eksklusiv gang af slåenbær, hvad hedder det? Det bliver en eksklusiv slågin her i år på... Altså jeg vil anbefale allerede nu, køber man det fortsat. Sådan, det gør vi så.